jeg spiller lidt Hunger Games med Shoot MC, og undskyld, det måske lagger lidt, men det kan ikke gå for min FD, det kører lidt lort til. Og det kører egentlig rimelig fint lige nu. Jeg arbejder med dig der. Okay, jeg følger efter dig med Shoot. Fordi jeg laver fuld armor. Det var løb. Pakistanis advice bureau. Er det ikke mega vildt, jeg laver fuld armor? Hvis det lagger lidt... Er du ikke, jeg laver fuld armor? Det er ham der med Shoot MC, ham der lige løber foran mig. Fuld armor, nej. Ja, fuld armor. 2 midten og spiger, så fuld armor er forbi. Okay, echo her. Okay, det er egentlig Våben til os begge to. Ja, vi tager det. Jeg har våben til os begge to. Her. Bare lige smid det til mig hurtigt. Og din skål. Kom. Jeg er mega vild til at når man har fået chestisen, ikke? Og så var jeg mega vild og hurtigt til at tage dem. Først. Gik du ikke ind i det der kæmpe rum der? Shit, man, jo. Jeg har armor til dig. Her. Hvorfor beholdt du ikke selv guldbukserne? Fordi jeg gider. Det er omkring, hvis du ikke har noget armor. Hvorfor beholdt du? Det er fordi jeg ikke... Det er jo lidt nedere, hvis du ikke har noget armor. Jeg har bare fuld armor allerede. Har du en iron bar? Ja, jeg har en iron bar. Vil du have den? Ja, så kan vi lade iron sword. Ja, vi går ind her vej. Okay. Du får det ikke her. Ja, og så får du mit stone sword efter, okay? Ja, nej, det gør du. Ja, min stone axe hedder det. Det får du. Ja, den må du gerne få. Vi skal bare lige derop igen, så skal vi bare lige hurtigt crafte, okay? Så tager dog. Vi skal bare lige hurtigt op, okay? Er du med mig? På midt, eller hvad? Jeg er på midt. Jeg skal se mit FPS. Jeg er på 19 FPS. Der ligger noget raw fish. Det dropper jeg lige til dig. Så jeg tager noget raw fish. Damn. Okay, bare lige ud her. Min FPS kører lort. Okay, jeg er midt nu. Kan du ikke beskytte mig? Kan jeg gøre. Okay, her. Der ligger lige... Der er virkelig på midt, jeg fandt en kiste, hvor der lå 5 pile. Godt. Og en golden gulerod. Jeg har golden leggings. Jeg tager dog. Her. Ja. Og tak. Shit, skal vi løbe ind i tunnelen her? Ja, det kan vi godt. Nej, skal vi ikke løbe op på vores rute igen? Fordi at der, vi har alt det går, vi ved godt, ruten heroppe. Er du med mig? Ja. Jeg troede lige, der er en der bagved dig. Det var bare lygtepælen derinde. Shit, det går noget ret andet sort. Er der en dernede? Nej. Den med Shoot MC, det løber her foran os. Så skal vi få højt. Ja. Og Kom ud med Shoot. nå, så vi skal være herinde. Okay. Vi skal lige se, om vi kan finde nogle ting her. Vil du med køb? Nå, okay, men jeg prøver at gå op med Shoot. Jeg er på at gå op på den anden side. Er det ikke et skib, det her? Der er en helikopter her. Nok er det taget det her. Der fik jeg lige en stone. Stone. Bare kom ud, der er en skide. Jeg fandt lige en stone sword her. Jeg fandt ikke et skide. Bare kom ud. Jeg venter på dig ude. Så.
Nu, er du med mig? Jeg kommer ned nu. Kom lige rundt med de her fly. Der er en chest lige her. Åh, shit, det er faktisk rimelig godt. Men så kan du kunne det lige? Ja. Det ligger lige 5 pile der foran dig. Skal du ikke have den? Har du bue? Nej, ikke nu. Okay. Hvis jeg finder en bue, så vil jeg godt have pileløs der. Nu er jeg med. Ja. Jeg kan rigtig godt efter, om der er nogle piler. Åh, der er en jern der, men jeg tror ikke, der er en vej til der. Hvor er du? Dako. Jeg har en jernchest med, og lol, jeg fik enchanted kul. Hvor er du? Jeg er herovre. जॉब बेस का प्रोग्राम में हमारे साथ है Skal jeg hjælpe dig for at komme ud igen? Nej, jeg kan godt. नंबर 24 जॉब ने कहा कि पार्टी Må jeg lige se det der enchanted kul? Jeg har ikke taget det, fordi jeg tager det. शब्दों के कहते हैं Lol, hvad fanden? Hvor meget er den? Der er 3. Jetfuel. Åh, shit, man, det her. Skal vi gå ud igen? Jeg kan vel godt. Så går vi til højre. Hvor, Stafford X. Jeg tror måske, det er en trap eller sådan. Jeg tror også, det er. Det stod et eller andet med X-ray. Der ligger en kiste. Det er sådan noget godt om. Amor. Jeg kan ikke sætte. Jeg gik amok. Amok. Amor. Åh, jeg fik golden apples. Shit, men du fik godt stop der. Har du med? Ja, Hvad var det nu? jeg vil gerne. Kom hen til mig. Nå, vi får det. Åh, tak. Jeg får lige nogle tjensko. Kom. Jeg kom. Bare hop ned. Oj, shit. Har du jernbær? Nej. Pisse, så kan vi lave et til dig. Fordi jeg har nemlig 2-6. Okay, en jernbar, så skal vi lave et jerntog til dig også. Ja, vi kan lige vente til, vi finder en dia måske. Ja. Har du en? Ja, jeg har en dia. Godt. Men hvad vil du have, diasort eller Anders? Jeg er lidt ligeglad. Du får diasort. Åh, Og vi skal ikke have en, vi har været. Hvor er du? nej, jeg gik op 12. Vil du op? Kan du gå op? Ja, det kunne godt. Og jeg fandt en jernbar. Åh, godt. Så kom du ned, og så giver den, og så laver vi den lige. Hvordan kunne du virkelig gå op i tårnet? Der er nogle stiger herovre. Nå, der. Ja, vi tager ikke lige til midt lige nu, vel? Lige sige, der er dier i. Nej, der er ikke dia. Nå, kom vi gå. Skal vi prøve, så vi kan finde vej tilbage til spawn? Er det spawn? Er det ikke fedt?
Jo, med sport, det og midt det er det samme. Shit, det er lækkert. Optager. Ja, Nå jo, det glemte jeg. Frugtdejkist. Var det nej. diger? Der ligger fishing rod, den må du gerne få. Åh, tak. Vi fandt midten igen. Jeg Nej, vil sige, det er ikke midten. og det lige faktisk bare rimelig meget midt, synes jeg. Ja, fordi jeg valgte det der... Kul eller flint, det kan faktisk godt. Flint, det kan man altid bruge. Nej, ikke flint stik. Hvad? Du ved de der stik der. Ja. Som har jeg fået af. En chest. Flint igen. Dårligt. Hvor er du? Jeg prøver vodka. Ja, det skulle jeg lige til. Var der det? Selvfølgelig er der intet med shoot. Men så har du... Kig efter crafting table. Hvad? Kig efter crafting table, når det er den bord. Er det også brugt, eller hvad? Det er det ikke. Der er en chest op. Hvis man kan nå... Det kan man ikke. Close to... Det er en trap gun til. Der er en kiste herinde. Altså, vi skal lige passe på, om det her det er en trap eller ej. Det er ikke en trap, det er det. Den er taget. Det her, det er tæt på spawn. Du skal bare gå lige ud her, så er du Er det? Ja. Så det er den chest lige her. Vi har fundet den midt igen. Så vi skal passe på, om der er nogen. Det er godt, det her. Det Vi bliver på midten, hvis nu de refiler. her. Hvad? Danke. Har du fået bog? Ja, jeg har en bue. Hvorfor? Du må også få pilene. Ja, det må du egentlig gerne. Tak. 20 pile. Kom, skal vi løbe væk? De refiler snart, tror jeg. Gør de? Gør de hurtigt på den her server? Har du det med? Ja, jeg har masser med. Hvad for noget? Den kan faktisk mig selv ret. Kom, vi går. Vi prøver at finde noget. Hvis de nu refiler her nede. Det plejer de i hvert fald at gøre her. Refilled. Fandt I dia? Skynd dig, lav det. Her, hvorfor det? Jeg skal nok lave det, jeg har stik. Godt. Først. En til. Jeg nakker, Chica. Nej, du. Og så, ikke du kan fandme godt, du er pro. Tak fordi I så med i YouTube. Jeg håber I ser med næste gang igen. Og husk at abonnere til den kanal, jeg sender like til. Ses!